Anstrengung. Hos det unge huskøberpar Christina og Christian bliver der arbejdet på højtryk for at nå at blive klar til indflytningsdagen, der er den 1. juli. Inden da er der rigtig meget, der skal nå at falde på plads. Jeg er i gang med at lave noget betonspartel, der hedder Contego, som er en helt fin spartel. Der er en blanding af beton og noget gummi, fugemasse, gummihud, noget helt specielt. Og så er Christian i gang med at lave det andet sidste lag, som er sådan noget mat, vandafvisende. Sealer? Ja, en vandafvisende sealer, som bliver mat. Jeg var faktisk klar over fra starten af, at jeg ikke gad med klinker, fordi det var så normalt at gøre. Det skulle alle have, og det skulle vi ikke. Der skal ske noget andet. Og i og med, at vi så har valgt det her, det vil jeg gerne have på gulvet. Men så der skal jo en vådrumssikring på ind i bad og ud. Og så snakker vi om, så laver vi simpelthen to vægge med det. Og så det giver sådan en helt mørk effekt, der er kommet ind i det her rum. Der kommer jo hvide skabe og hvidt badekar og hvidt toilet og sådan noget. Så det giver jo noget lys alligevel. Og så er vi også herude, der spot. Så der kommer ordentligt lys herude. Vi er lidt spændte på, hvor mørkt det bliver inde i brugskabinen, fordi der kommer faktisk næsten sorte glasplader på. Så det er et meget mørkt rum, men det er spændende. Det giver sådan en marmoreret overflade, der ligner lidt en blanding af beton og marmor, synes jeg. En nem måde at lave badeværelse på, og en forholdsvis billig måde, og det ser stadigvæk moderne og smart. Den jeg står med her, det er den, man giver til aller sidst for at lukke overfladen. Den skal den have to gange, ikke? Og så har det fået 7 lag i alt. Af både betonspartlen og forskellige farvefremhæver, og så det her sealer til sidst, som både hjælper med at gøre det vandtæt og lukke overfladen. Jeg har vel set noget på Instagram, tror jeg. Christina har nok vis mig det, tænker jeg. Og så har jeg kastet mig ud af det hjemme med en kammerat først, inden jeg lavede mit eget. Det har været hårdt, men også sjovt. Og det kan godt være, at der lige går et par år, før jeg gør det igen. Ikke? Men der er stadigvæk et stykke vej nu. Vi er kun ved at være færdige indenfor. Så skal vi stadigvæk have lavet noget tag og noget. Det er blevet bedre end forventet, synes jeg. Jeg synes, det er gået super godt, og det er gået hurtigt. Vi har haft nogle lange dage. Men det er alt i alt, at det går rigtig godt. Inden for de sidste 14 dage har man rigtig kunne se resultatet af de mange ugers arbejde. De sidste 14 dage der har vi nået, og det sidste el er blevet lavet. Så jeg har været i gang med at montere spots. Der er blevet lavet lampeudtag. Og vi har fået sat køkken op. Og vi har fået sat bryggers op. Og skabe i soveværelse. Og teknikskab. Vi har fået sat skabe op ude på gæstetoilettet. Og så mangler der ude på badeværelset, der mangler så stadig skabe, og det er fordi, vi er i gang med at lave sådan noget betonspartel, som vi har valgt at få på på to af væggene over på gulvet, og det skal jo lige være tørt, inden at vi sætter det op. Så det har vi selvfølgelig også fået lavet, det her betonspartel. Så det er jo hårdt at renovere et hus, totalt renovere et hus på 3 måneder. Vi mangler selvfølgelig alt det udvendige, og der skal også nyt tag på, men ellers er alt jo, alt er lavet. Så det er hårdt. Altså det, man skal lige vide, hvad man går ind til, før man sætter sådan en kort tidsplan. Og især med et barn på 3 også, det skal man jo også have hensyn til. Men det har været fedt. Altså, vi er begge to i byggebranchen, så vi ved lidt om det i hvert fald. Vi kan godt lide det, men det er hårdt, helt sikkert. Jamen, så har vi fået sat en stor del af vores køkken op.
Der mangler lige en bordplade. Den er ikke lige blevet leveret, som den skulle. Ja. Her der kommer til at være sådan en sædeplads. Der kommer en plade på hende, så den ikke er så dyb. Så man kan sidde her og hygge sig. Og herover der får vi et vinkøleskab. Ja. Herover der kommer der håndvask. Og vores kukker, den glæder jeg mig til. ja, vores vandhane med kogende vand og dansk vand og koldt vand. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Og så kommer der opvaskemaskinen her. Ja, så har vi fået sådan et skraldeskab. Der er lige en front her, der skal skiftes, men der er jeg også glad for at have fået skraldespanden op i højden. Så har vi vores højskabsvæg. Der kommer ovnen her, helt sort, så den bliver sådan, ja, falder helt i et. Den her, vi mangler lige nogle greb stadig, men herover har vi også valgt at få et lidt federe skab ind, så vi bedre kan se vores ting. Herover har vi bare et helt almindeligt skab. Og så har vi valgt vores indgang til virtualrum, og den går her igennem. Det er sådan et spisekammer, eller hvor man kan have mad stående. Vi skal have nogle hylder op herinde. Så vi har en masse ting stående herinde, sådan lige opbevarings ekstra rum. Grunden til, at vi har valgt at få et virtualrum, det var sådan set, fordi vi havde pladsen til det. Og så for at køkkenet ikke blev for langt, så var der lidt... Ja, for at køkkenet ikke blev for langt, og at entréen herude ikke blev for, altså også for dyb igen, så valgte vi at få det ekstra plads til opbevaring. Også når man køber stort ind, så er det jo rart at stille af derinde. Her der skal vi lige have skiftet den her skuffe ud, fordi vi får en kogeplade med M-hætte ned i. Og det kan ikke være her, når der er en skuffe. Så det skal vi lige have en anden front på her, så de to de hænger sammen. Og så har vi faktisk valgt, i stedet for at have spots op i vores overskab, så har vi valgt at få sådan den skinne, der sidder her, der er LED her nedenunder. Så vi har sådan en stribe henover i stedet for at spots. Det her LED, det så jeg inde i Nyta, da vi var derinde, og så tænkte jeg, det skal jeg have. Vi skal have noget lys over, og jeg er i bund og grund ikke helt vild med spots. Fordi jeg synes, herinde under giver det sådan et kejlelys. Og får man en masse spots i loftet, så kan man ikke flytte på noget. Jeg synes, det ser underligt ud at hænge lamper op ved siden af, hvis jeg en dag ville det. Så får vi et køleskab op herovre. Og der har Christian trumfet lidt igennem og sagt, at vi skal have en iPad siddende i lågen, så den er fræset ind i. Det har han valgt, fordi at både vores lys og vores blødgangsanlæg og vores støvsuger og vores højtaler og gulvvarme og ventilation, det hele kører på en app. Og så er det jo smart at have en iPad, hvor vi kan gå hen og styre det på, i stedet for altid skal finde sin telefon. Så har man i hvert fald den, der kan styre det på. Vi har fået sat skab op til vores bryggers. Der kommer en håndvask herovre. Og så kommer der tørretumbler og vaskemaskine. Så har jeg fået specielt lavet to skuffer, fordi jeg så en smart idé. Og tænkte, det skulle jeg have. Så jeg har faktisk fået lavet en hylde, kan man sige, til min vasketøjskurv, når jeg åbner min tørretumbler, og det samme over ved vaskemaskinen. Så jeg har noget stillag på. Den skal bare lige sættes fast. Men det er faktisk bare en helt almindelig skuffe, der er nede under. Og så har vi fået en plade på, og så bliver den bare sat fast. Så jeg har den til min vasketøjskurv.
sige, det er jo faktisk, som jeg forventede, fordi vi har valgt et hus, som vi kunne, hvor vi kunne rive alt ned og fjerne alt, så vi kunne bygge det op præcis, som vi gerne ville have det. Også hvor vinduer skulle være, og vi kunne bytte rundt på rummene, som vi ville. Det var ikke sådan, at vi skulle være afhængige af, at der var et badeværelse sted, vi skulle have der. Fordi i og med, at vi har været helt nede og lave ny kloak, så kunne vi selv bestemme. Så det er blevet, som vi har forventet. Jeg så mange muligheder dengang, og det synes jeg kun, vi har fået udført. Så det er jeg rigtig glad for. Jamen, jeg tror måske altid at være sådan lidt kreativ. Jeg har gennem skoler og sådan noget, har valgt designlinjer. Og jeg var god til at forestille mig ting, tror jeg. Nogle gange så lukker jeg lige øjnene, og så går jeg lige en tur rundt i huset ind i mit hoved, og så kan jeg lige se, hvad det skal være. Og forestille mig tingene. Så da jeg lukkede øjnene dengang, er det så ikke... Jo, da jeg lukkede øjnene dengang, da vi købte, der så jeg egentlig det her, som vi har fået bygget nu. Så har vi fået startet med at lægge gulvet og lægge over fremad. Soveværelset er færdig. Så er der lige et lille stykke ud i gangen, som også er færdig. Og et værelse. Og så er de nået lige hertil, hvor de er begyndt at komme ind i værelset. Her er det nummer 2 værelse. Det regner med at blive færdig i morgen. Og så det sidste stykke af gangen her. Thank you.
Christian få skåret gulvet til, så han kan lave Contego herude i gangen. Det er sådan noget betonspartel. Det er det samme, vi har ude på badeværelset. Her skal det være på gulvet her i entréen, og det skal fortsætte hele vejen ud til gæstetoilet og brygger sig ude bagved. Men han har været i gang med at spartle gulvet her for at rette det op, så det er helt vandret. Så det bliver spændende at se, når der kommer noget mørkt gulv herude, så det hele ikke er så klinisk hvidt. Det glæder vi os rigtig meget til.